God aften. Nu er det ved at være sidste chance, hvis jeg som nu ny 48-årig skal sende en hilsen til jer alle sammen. Jeg vil gerne sige tusind tak for alle de rigtig hyggelige og søde og varme og mundre hilsner på Facebook-siden. Jeg har haft en rigtig dejlig dag, skøn brunch med lånedyne hos veninde og mere afslapning, og så havde Martin jo lavet en fantastisk middag, som I jo også kan se billeder af her på siden. Og ja, der er ikke så meget andet tilbage end at sige, at her sidder jeg jo så med desserten, Martins bedste Irish coffee, og jeg har haft en rigtig dejlig dag. Så ja, flere rynker kom der til, det er der ikke noget at gøre ved, men jeg har det godt, og som sagt, rigtig mange gange tak for alle hilsner. Det er utroligt så meget det varmer med sådan en Facebook-hilsen. Tusind tak, og ja, have da lige et rigtig godt nytår alle sammen. Hej hej.